Skal lave ægte Robinson. Prinsesse. Så er der reklamer. Margrethe! Okay. De 24 deltagere på appcampen blev delt ind i hold. Jeg havde sådan en plakat en gang med Peter Smeichel og drikke en halv liter mælk om dagen. Og sådan nogle ting. Det er nogen, der kan gå forrest. De kæmper om at vinde konkurrencen om at lave det bedste bud på fremtidens app for Gentofte Kommune. Og hvorfor er det så, at vi mener, at det lige præcis er den, de skal bruge? Ikke? Vi vil godt have vores tankesæt udfordret, og vi vil godt have nogle nye vinkler på. Der er 2 temaer, de unge IT- og innovationstalenter skal arbejde med det næste døgns tid. Ja, man kan også lave en for kultur. Ja. De skal lave et bud på en app til at skabe nærhed til borgerne inden for kultur- og idrætsområdet, og en app til skolebørnene. Når du har været til fodboldtræning, så kan du hive den data med hjem fra fodboldtræningen, og så måske udregne nogle statistikker på det, når du kommer hen til matematikundervisningen. Næste dag bliver de 2 bedste idéer valgt ud af et professionelt dommerpanel, og de 2 idéer skal så kæmpe om sejren.